hundehoveder og hængeører. Så snart kvinderne klynker en lille smule, så stikker I halen mellem benene. Så bliver I bange, så giver I op. Men vi skal ikke give op. Slaget er tabt, men der er tid til at vinde et nyt. Bare vi står sammen, en for alle, og alle for en. Men der skal handles. Der skal handles nu. Der skal handles hurtigt og dristigt. Det gør det ikke, det er skidt. Er I med mig, drenge? Ja. Så kom. Pæn goddag og velkommen til dagens episode, dagens vlog. Jeg hedder Mads Langelund. Til daglig der laver jeg musik, lidt skuespil, og så kan jeg godt lide at lave videoer. Det er heller ikke nogen hemmelighed, at jeg er kæmpe Olsenbanden-fan. Og i dagens afsnit, der kunne jeg godt tænke mig at fortælle om nogle facts, som du måske ikke vidste om Olsenbanden. Så! Skide godt, ikke? Olsenbandens sidste bedrifter var oprindeligt tænkt til at være den sidste Olsenbanden-film. Det er også i den her film, at det endelig lykkedes for banden at få millionerne. Her der ser I et stillbillede fra filmen. Den jakke, som Benny fejser på, fik navnet The Wildest Jacket in Town. Det er en jakke, som Morten Grundvall, altså ham, der spiller Benny, købte i New York. Og da han stod og kiggede på den her jakke, så kom ekspedienten hen og sagde, "That's the wildest jacket in town. You got to own it." Og så fik den altså det navn. Fact nummer 2. Under optagelserne til de 14 Olsenbanden film har der været to gange, hvor nogle af skuespillerne eller nogle fra holdet kom i fare. Den første var under Olsenbandens sidste bedrifter. Den legendariske optagelse ude på havnen, hvor Egon bliver støbt ned i beton og sænket ud i vandet af bøffen til en sikker død, var tæt på at blive alt for virkelig. Ove Sprogøe insisterede på, at han selv ville lave det her billede, men Ballings svar, nej, vi skal prøve først med en lookalike dukke, ender altså med at redde Oves liv. Dukken kom op i baljen, og da den så med stor fart ramte vandet, stod den stille i et splitsekund, som betød, at den store jernbjælke, som bar de fire kæder, drønede direkte med enorm kraft ned i dukken, der pulveriserede den til ukendelighed. Og det var altså den her jernhjælke, der endte med at pulverisere den dukke, som stod der, før Ove han hoppede i den her balje. Den anden gang, hvor der var nogen, der var i fare, var under optagelserne til Olsenbanden på sporet. Om hændelsen i Olsenbanden på sporet, sagde Morten Grundvall selv følgende. I et billede skulle jeg komme strygende ud af et sving og standse lige foran vores fotograf, Claus Luf, der havde taget opstilling med sit kamera mellem skinnerne. Bas havde sagt, at jeg bare skulle hive i bremsen, så står den stille lige på stedet. Og Balling sagde til mig, du må godt have lidt frisk far på, når du kommer ud af svinget. Så jeg fløj rundt i svinget, trak bremsen, og der skete ikke en skid. Den kurvede med stor fart og blokerede hjul hen ad skinnerne, lige mod kamera og fotograf. Jeg smed mig instinktivt ud af vinduet og skreg, gå væk. Og fotografassistenten Jesper, der holdt skarpheden, var lynhurtig. Ja, det var en nærmest telepatisk samhørighed mellem ham og mig. Under optagelserne til den sidste Olsenbanden-film, der dør blandt andet Poul Bundgaard, som spiller Kjeld. Efter Poul Bundgaard han dør, beslutter filmholdet sig for efter Pauls kones opfordring at færdiggøre filmen, fordi det havde været i Pauls ånd. Vi er midtvejs i optagelserne, og katastrofen lurer lige om hjørnet. Dette viser sig senere at blive nogle af de sidste billeder, der bliver taget af Poul Bundgaard. Ugen efter dør han. Jeg måtte køre ud til Ove en eftermiddag og fortælle, at Poul var død. Det ville vi ikke have, han skulle høre i radioen. Og de finder en lookalike, som faktisk ligner Poul på en prik, men vedkommende, som ikke er en skuespiller normalt, har svært ved at holde masken under optagelserne. Så de er faktisk nødt til at afskedige ham. Og det er så her, at Tommy Kenter kommer ind. Og Tommy Kenter bliver altså ham, som indspiller de sidste scener som Kjeld. Men Tommy Kenter har ikke Poul Bundgaards stemme, så de har hørt, at en anden skuespiller faktisk kan imitere Poul Bundgaard ret godt. Så derfor hiver de ingen andre end Kurt Ravn ind. Så da optagelserne er færdige, der får de Kurt Ravn ind i et studie og får indspillet replikkerne til Kjeld. Modsat alle de andre film, så instruerede Erik Balling altså ikke den sidste Olsenbanden-film. Han valgte simpelthen at trække sig og havde fået et slagtilfælde og var blevet mærket for livet og ville altså ikke instruere den sidste. Så det blev en instruktør ved navn Tom Hedegaard, som tog hans sted. Og Tom havde altså været med på mange af de andre spillefilm som assistent. Så han var i forvejen en del af familien. Kort før alle optagelserne er afsluttet, dør instruktøren Tom Hedegaard pludselig efter få dages sygdom. Filmholdet står nu uden instruktør, og flere på holdet har mistet en nær ven. Jeg troede jo, han skulle overtage mig. Overtage jobbet og køre videre. Og være sådan ham, der lavede komedier på Nordisk Film. Tom Hedegaard havde jeg sådan set opdraget, og han var næsten som en søn for mig på et eller andet tidspunkt. Og så det var sådan nogle hårde lyser at komme igennem. Så det går da stærkt indtryk på mig.
Det blev herefter besluttet at tilføje en instruktør ved navn Morten Arnfred til at instruere de sidste par uger af optagelserne. Olsenbanden ser rødt er et ægte dansk stykke filmhistorie. Sammen med Olsenbanden i Jylland er den utallige gange blevet kåret som værende den bedste Olsenbanden film. Den indeholder også hvad der er blevet til en af den danske filmskats helt store og berømte scener, et indbrud i Det Kongelige Teater. Og så er den til med i toppen af en af de mest sete danske film i biograferne nogensinde. 1,2 millioner mennesker løste billet til filmen i 1976, og det har der ikke været nogen dansk film, der har kunnet hamle op med sidenhen. Den er dog ikke indehaver af rekorden, fordi Morten Korchs film De Røde Heste fra 1950, før fjernsyns udbredelse herhjemme, den sidder fortsat på tronen og vil sikkert altid gøre det med sine mastodontiske 2,3 millioner solgte biografbilletter. Olsenbanden står for de tre bedst sælgende danske biograffilm siden 1976, hvor DFI begyndte at føre statistik over billetsalget. Olsenbanden ser rødt er den mest sælgende danske film i biograferne, og herefter kommer Olsenbanden derudaf, og banden går i krig med henholdsvis 1.044.000 solgte, og den sidstnævnte 1.005.700 solgte billetter. Olsenbanden filmene de blev typisk skrevet samme år og filmet samme år. Og det var sådan, at Erik Balling og Bars, jamen de havde et fast hotel, de boede på i Paris, hvor de så skrev den kommende Olsenbanden, som så skulle filmes om sommeren. Og som populariteten på filmen steg og faktisk reddede biograferne i det danske land, så blev det lidt mere sikkert, at vi ses jo nok næste år igen. Olsenbanden i Jylland tog 8 uger at filme, og skuespillerne og holdet boede omkring Hans Holm og Visø-området. Og omkring det område, der lå der nemlig en lille lufthavn i Thisted, og det var nemlig rigtig godt for Poul Bundgaard, som spiller Kjeld, fordi at han samtidig lavede et teaterstykke i København. Så hver dag efter optagelserne fløj han altså til København for at flyve tilbage igen samme dag. I Olsenbanden i Jylland er der på et tidspunkt en granat, der har sprængt hul i den meter lange betonmur, og Kjeld har fået granatschok. Hele dekorationen her blev lavet ude på Nordisk Film med gamle rør, vandhul og med mere. Først var det meningen, at man ville bruge de ægte bunker. Men den store granat, som var lavet af træ, skulle radiostyres, gik alt armeringsjernet i bunkerne ind og generede radiobølgerne. Hvorfor Bars i sidste ende måtte opgive, og i stedet flytte indendørsscenerne til Nordisk Films studie. Mange af de facts har jeg fra den her bog, som Morten Grundvall har skrevet, Min tid i gule sokker. Er man Olsenbanden-fan, så vil jeg helt sikkert råde dig til at få fat i den her, Min tid i gule sokker. Den er virkelig, virkelig spændende. Vi bliver en lille smule nu ved Olsenbanden i Jylland. I filmen drager banden som bekendt til Jylland nærmere bestemt en fiktiv by ved navn Haverslev. Og dette var altså en reference til Erik Haverslev, der var den daværende direktør i det danske filminstitut. På et tidspunkt finder Egon Olsen et portræt af Adolf Hitler i en af bunkerne. I den tyske version af filmen er dette blevet klippet ud. Olsenbanden-filmene var også, udover et kæmpe hit her hjemme i Danmark, også et kæmpe hit i Tyskland. Tyskerne synes, at det var rart, at der egentlig var nogen, der kunne tage pis på staten på den måde, som Egon Olsen og banden kunne. Hvis du nåede hertil, så tusind tak. Husk at like og subscribe, og alt det der, hvis du kunne tænke dig at se mere fra mig. Jeg uploader en video hver søndag. Pas rigtig godt på dig selv, til vi ses igen i næste episode.